Velkommen til TV Møn-stafetten, som i denne uge er bare rykket tværs over døren. Nej, vi slår røven. Tværs over gaden. Ja. Og du lige stået af hesten. Ja. Berit, ja. Austin, du har valgt at give stafetten videre til Eva Stavnberg Jensen. Rigtigt, ja. Og hvorfor skal Eva have stafetten? Jamen, det skal Eva, fordi du er en... og jeg er glad for, at du har sagt ja. Jeg lige begynder at sige. Ja. Fordi du er en farverig kvinde i farverigt tøj. Ja. Og når du kommer gående op og ned her af bygaden med dine hunde, kan du jo have lige fra leopard outfit til strutskørt næsten. Så er du en, ja. Så er du en kontant kvinde ved din meningers mod. Og så frem for alt, så har du et kæmpe hjerte for dyr. Så har du taget den ene lille vovse til sig, og så har du taget den anden lille vovse til sig. Og nu har du sørget også taget den tredje lille vovse til dig. En lille stor? En lille, ja. Så jeg er ganske enkelt nysgerrig på dig og på din historie, som jeg håber, vi bliver klogere på. Så derfor, værsgo, her er Møn-stafetten, og jeg glæder mig til at høre om dig og dit liv. Tusind tak. Så må jeg se, om jeg kan leve op til det. Det ser meget, meget spændende ud. Det gør det. Jeg glæder mig. Tak. Eva, min navnesøster, vi har sat os her i den her fortryllende have. Ja. Berit sagde, at du var en farverig person. Nu er du ikke lige så meget tøj på farverig, men alle dine kreationer her. Ja. Og så vil hun gerne høre lidt om din historie. Så vi skal simpelthen bare starte forfra. Vi skal starte forfra. Altså, vi skal selvfølgelig også nævne de her hunde, som hun sagde. Du har et stort hjerte. Ja. Og dem kommer vi også til. Men lad os bare starte forfra. Født og opvokset. Jeg er født i et baghus på Vesterbro på 4. sal, for ikke det skal være helt løgn. Ja. Min far var ikke så vild med Kim Larsen-sangen, da jeg sang, at min far var tosset, og min mor var splittergal. For det er passet. Ja. Og der boede vi til, jeg var 1,5 år. Så fik mine forældre en toværelses i Valby. Jeg har lyst til lige, når du siger det her, så knytte en kommentar til dit efternavn. Ja. Stavnberg, ja. Kommer fra? Det er svensk adel, har jeg pejlet mig frem til. Ej, så meget adel er det ikke. Det var en svensk komtesse, som giftede sig med en dansk skomager, der hed Carl Petersen. Og det var så min oldefar. Og komtessen var din oldemor? Ja. Yes. Jeg har aldrig kendt dem. Nej. Nej. Men så fra 4. sal til Valby? Til Valby. Ja. I en toværelses. Ja. Og der fik jeg to søskende mere. Så der boede vi til, jeg var 14. Ja. Og hvordan var det med skole og fritidsinteresse? Altså, jeg gik i skole på Valby skole de første 7 år. Der var masser af unger i gården, så der var ikke noget, der hed fritidshjem og sådan nogle ting. Vi boede 7 børn alene i vores opgang, ikke? Ja. Så der var masser af børn. Og en legeplads. Vi boede, der var sådan en hak ind på vores vej, hvor der lå en legeplads og lidt grønt område, som vi ikke måtte være på. Vi måtte ikke gå på græsset. Okay. Vi måtte kun lege på legepladsen. Og der sad fru Petersen og fru Højbær deroppe på tredje. Jeg tror, jeg kan huske dem. Og råbte, I må ikke lege på græsset. Sådan var det jo. Mange af de der gamle koner, der ikke havde andet at lave. Så fritiden, det var sammen med alle? Det var legepladsen. På et tidspunkt gik jeg på sådan en byggelegeplads. Og der hørte en ungdomsklub til. Og der var jeg over og fik lavet lidt keramik og... Der var et keramikværksted. Mm. Det var født Poul Dissings første kone, der underviste der, så han kom også en gang imellem. Det var lidt sjovt. Ja. Jette hed hun, kan jeg huske. Ej, det var utroligt. Nå. Men det sjove er, at jeg lavede askebæger til mine forældre, som aldrig har røget. De har dem endnu. De kommer frem til gæster. Det var sådan, hvad jeg fik drejet. Altså, men ellers ikke rigtig noget. Så var det bare ud at lege, rulleskøjter, hænkesten og sippetår. Det gjorde man jo i... Mm. Ja. I 60'erne, ikke? Jeg er født i 1960, så det er et par dage bevægelse. Siden. Ja. Så var skolegangen? Ja, flyttede vi til Ishøj, da jeg var 14. Ja. Og boede der i en del år. Flyttede jeg hjemmefra, boede også i Ishøj. Så er jeg mange år rykket frem og tilbage mellem Vesterbro og Ishøj. Og hvad drømte du om, sådan, da du boede der? Altså, indtil jeg var 14, ville jeg gerne være skolelærer. Hvorfor jeg pludselig ikke ville det mere, det ved jeg ikke. Så ville jeg være pædagog, og det sagde min far, nej, lad være med det, de hænger på træerne. Så jeg fik først en uddannelse, da jeg var 30. Ja. Som kontorassistent. Som jeg helt aldrig har brugt til noget. De hænger i den grad også på træerne. Jeg tror også, der ligger et spændende liv der fra slut teenager og 20'erne. Hvad lavede du der? Altså, jeg havde en kæreste fra jeg var 15 til jeg var 22.
Mm-hmm. Og så smuttede han fra den ene dag til den anden. Okay. Og så tænkte jeg, nu skal jeg ud og leve det vilde liv. Nu har jeg brugt hele min ungdom på det der drys, der bare fedtede af lige pludselig. Og så mødte jeg John efter 10 dage. Og Johnny, så det var det vilde liv. Ja, det er ham, jeg er gift med nu. Vi har været sammen i 40 år. Så. Mm-hmm. Det vilde liv, det har vi levet sammen. Ja. Hvor vildt det så har været, det ved jeg ikke. Men... Jamen lad os høre. Men John havde interesse for biler og motorcykler. Mm-hmm. Han havde en gammel folkevogn, en gammel boble, han selv havde bygget op og malet. Og vi mødtes i Ishøj forsamlingshus, det var lidt sjovt. Vi havde fra hver sin vej nogle bekendte. Jeg kendte dem et sted fra, han et andet sted fra. Som arrangerede sådan nogle discoaftener i forsamlingshuset. Og der var jo intet i Ishøj. Ingen ting. Så der drønede vi op fredag og lørdag. Nogle gange begge dage, nogle gange kun den ene dag. Og der var han dørmand. Mm-hmm. Og han stod bare og spillede smart. Ja. Og så tænkte jeg, ja. Ja. Så er du heller ikke smartere, vel? Jeg vidste faktisk godt, at han var gift, så det var ikke særlig pænt af mig at lægge billet ind, men det gjorde jeg. Så jeg fik 2 børn med i købet. Ja. Mm. Og har I også fået nogen? Vi har et fælles barn, som er 37 nu, ikke? Ja. Som gør os til farmor og farfar lige her om 3 uger. Det var spændende. Ja, langt om længe. Ja. Blev han enig om, at han skulle have barn. Mm-hmm. Med sin, ja, de er så også blevet gift sidste år. De har været kærester i 18 år, ikke? Ja. Så det er også sent for dem at finde ud af at få børn. Mm. Men min mands datter har jeg ikke adopteret, fordi da hun ville forære mig en adoption i fødselsdagsgave, var det lige præcis 2 år for sent til, at man kunne. Fordi der gælder nogle regler, der gør, at man kan ikke voksen adoptere, men jeg er hendes mor. Mm. Så jeg er mormor til hendes 3 piger. Og hun ville give dig det i fødselsdagsgave? Ja, det ville hun faktisk. Jeg har papiret, men reglerne var lavet om 2 år forinden, det vidste vi ikke. Så, men hun synes lige, at jeg skulle se, at hun havde prøvet. Ja, ja. Det er jo stort. Ja. Det er meget stort. Ja, det er det. Og jeg elsker den, som om hun var min egen, altså der er jo slet ikke noget der. Og hun har så 3 tøser. En efterlyder på 6 år, og 2 store piger, der begge 2 har 2 børn hver. Så vi er også oldeforældre til 4. Ja, stor familie. Vi skal høre, hvor de er henne. Men lad os lige prøve at gå tilbage til, I fandt hinanden. Ja. Men han skulle så lige igennem skilsmisse. Ja, det tog 1 års tid, hvor han lå sådan og rakkede lidt frem og tilbage, og ikke rigtig vidste, hvad han skulle. Og det var svært at flytte. Hun var ikke særlig sød. Nej. Det kan man ikke fortænke hende i, fordi sådan er det i mange skilsmisser, ikke? Ja. Så, men det lykkedes langt om længe, og da vi havde været sammen i 2 år, fik vi så 2, ikke? Ja. Så. Og så blev du kontorassistent, eller sådan cirka deromkring? Ja. Ja. Det var da jeg var 30, så nogle år efter. Men har ikke brugt det, siger du? Nej, altså, jeg har ikke lært regnskab, fordi det betød ikke så meget, fordi chefen ordnede det selv. Der var kun mig ansat i firmaet. Men jeg lavede alt muligt andet, så det var en virkelig all-round kontoruddannelse, jeg fik. Det var en kursusvirksomhed. Så jeg både købte ind og lavede frokost og sørgede for kursisterne og solgte kurser og alle sådan nogle ting. Så det var spændende nok. De her hæklerier, der ligger på bord, som du jo så har lavet. Ja. Var det allerede dengang, du begyndte at hækle? Jeg kunne strikke, før jeg kom i skole. Okay. Så min mor må have lært mig det. Ja. Jeg kan ikke huske det, men det må hun have, min mor har altid strikket. Ja. Jeg gør det, hvis det ikke rigtig mere. Men, Det kunne du allerede så? Ja, det kunne jeg. Ja. 6-7 år. Ja. Ja. Jeg kan huske, det var upopulært i håndarbejde. Jeg fik lov at sidde og strikke strømper, mens de andre sad og nørklede med en karklud, fordi de aldrig havde lært det. Men det gjorde jeg altså allerede der i 4. og 5. klasse, der strikkede jeg strømper. Ja, okay. Ja. Ja. Og det gør jeg. Mine hænder kan snart ikke mere, men jeg gør det alligevel. Mm. Jeg kan ikke lade være. Nej. Hvad så hækling? Hvornår kom det til? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, så langt jeg kan huske tilbage, tror jeg også, jeg har hæklet. Ja. Ja. Og hvis nogen siger, at jeg har da set det før, eller dig før, så står du altså af og til på at jeg har nogle gange stået på tirsdagsmarkedet. Jeg har stået der et par år. Ikke lige det første år, vi flyttede hertil, men året efter. Men jeg kan ikke mere. Det der med, at jeg skal stille op, og det er tungt, og jeg kan ikke mere. Mm. Min krop kan ikke klare det. Mm. Det er brandærgerligt. Så nu er det mest for sjov. Ja. Og ind imellem, hvis ikke det er sådan noget, der har meget lange dage, kan jeg da godt tage ud på markedet, ikke? Mm. Hvis ikke jeg selv, det indskal jeg jo have pavillon og ting og sager med, og det er hårdt at stille op. Yeah. Selvom vi alle sammen er gode til at hjælpe hinanden derinde. Yeah. Der er nogen, der er alene, og du kan ikke trække sådan en stor pavillon ud selv. Det er vi gode til at hjælpe sig med. Mm. Tilbage til livshistorien her. Ja. Vi er i 30'erne. Du er i 30'erne. Ja. Og har fået 2. Ja. Ja. Hvad sker der så? Ja. Hvad laver I altså? I bor? Ja, vi bor på Vesterbro,
Og så rykker vi til Ishøj, fordi jeg bliver træt af, at der er koldt, og der ikke er badet og sådan nogle ting. Og så bliver jeg lidt ked af betonen og noget. Så flytter vi tilbage til Vesterbro igen. Det har vi altså gjort nogle gange. Der er noget hygge og atmosfære i byen. Og jeg vil nok sige, i dag vil jeg ikke bo der. Det blev mondænt at bo på Vesterbro, og det synes jeg ikke passer sammen. Nej. Det er et gammelt arbejderkvarter. Det er lidt sølle. Selvom det er fint, så er det stadigvæk lidt sølle alligevel. Men det kan jeg godt lide. Så har jeg i lange perioder arbejdet sådan skiftevis i butik og daginstitution. Især det sidste job, jeg havde på et fritidshjem, der kunne jeg få lidt afløb for noget krea ting med ungerne, ikke? Og det kan jeg godt lide. Så flyttede til Rønnede i 95. Rønnede på Sydsjælland. Ja. Købte et hus, der stod uden tag og vinduer, og gik i gang med at renovere det. Og hvordan fandt I på det midt i, altså mellem Ishøj og Vesterbro? Vi så en annonce i en af vores lokalaviser, hvor der stod... Hvad var der stod? Håndværkertilbud. Nej, ruin til salg med egen å. Der løb en å ned i baghaven. Og så havde man tegnet et af de der lokumsskure, du ved, med hjerte i døren, som kun hang på det ene hængsel. Ikke? Og så ringede jeg til maileren og siger, hej dag, hvor slemt er det? Det er meget værre, sagde hun. Så tænkte jeg, okay. Vi kørte ned og kiggede, bare for sjov. Vi havde snakket om at flytte, ikke? Ja. Og, fordi I ville ud af byen? Ja, altså så tænkte vi så, trekantsområdet sådan... Køge, Roskilde, Slagelse-agtigt, du ved. Vi vil ikke for langt væk fra byen. Og så flytter vi til Rønnede. Og der stod en ruin uden tag. Men god solide mure. Det var en gammel murmestervilla. Kæmpe grund på 7.000 kvadratmeter. Kun 10.000 i udbetaling. Ja. Det var delt med billigt. Ja. Så da vi kiggede, kørte vi lige ret ned til melderen og skrev under. Vi havde kun det halve af pengene. Jeg ved ikke, hvor vi fik resten fra, men det fik vi da skrave sammen. Når vi så snakkede med folk, så var det sådan, bla bla bla, du ved, ja, vi har købt hus. Nå, et eller andet, I er bare, hvad har I? Og når de så så det, så sagde de, det er sgu da ikke et hus, det der. Vi lånte en skurvogn af ham, vi købte af, som faktisk viste sig at være ham, der i gamle dage blev kaldt for løgkongen. Ham, der startede Oscars fabrikker i Rønnede. Han laver saucer og, hvad hedder sådan noget... Bouillon? Ja, bouillon og pulversauce og sådan nogle ting. Ja, okay. Pragtfuld mand. Skøn mand. Ja. Han mindede mig sådan, første gang jeg så ham, han mindede om Frankensteins monster. 2 meter høj og jakkesæt, hvor ærmerne og bukserne var for korte. Og så kørte han i en lille Mercedes, et eller andet sådan en lille sportsvogn ting, som han nærmest måtte kravle ud af. Jeg kunne ikke være i den bil. Men han var skøn. Og jamen, har I nu de penge? Og er I nu sikre på? Og han mente 10.000 var mange penge. Og det skulle da ikke så udbetale på et hus, altså. Det var jo ingenting. Hvad kostede huset? Det kostede 355, ja, tror jeg. Ja, okay. Men uden tag? Ja. Vi fik så tagplader og vinduer med i handlen. Okay. Pladerne fik vi med det samme med skruer. Desværre fik vi ikke undertag med det, for vi først ud af senere. Vi skruede det bare lige ret på de tag, altså selve tagkonstruktionen stod der, ikke? Mm. Så lånte vi en gammel skurvogn af ham. Jeg tænkte, den kan vi godt bruge i et halvt års tid. Vi boede i den 5 år. Med børn? Kun med Thor. Kun med Thor, ja. Ja, han var 10 år, da vi flyttede. Ja, 5 år i en skurvogn, yes. Ja. Og I gik og byggede selv? Ja. Ja. Der er nogle kammerater, der kommer og hjælper noget. Mm-hmm. Til at starte med havde vi en gammel campingvogn stående, som de var i weekend. Og den første knap og nap et år, der boede vi i lejligheden i Ishøj. Og så kørte jeg dem ned og satte dem af og tog bilen hjem igen og hentede dem. Ja. Havde 2 store hunde. Og også nogle, vi begge to havde ravet til os. Jeg tror, ud af de mange hunde, vi har haft, er der 2 af dem, vi har købt selv af nogen. Ellers så, jamen vi har så mange, vi kender nogen, og så, jamen ellers så bliver den aflivet. Det ved jeg ikke. Ja, det skal den jo ikke, og det skal folk bare sige, ikke? Det var det gode hjerte, ja. Der du har. Så vi havde 2 store blandingshunde, så de røg med ned. Og en gang jeg kom og hentede dem, så havde de rullet sig i et eller andet, så de stampede noget så ned og drejte. Vi fandt senere ud af, at det var nogen, der smed slagteriaffald sådan ude i yderkanten af vores grund et sted. Men det fandt de selvfølgelig, og der var sådan, de der, de kommer ikke ind i min bil. Det var vinter, og jeg tænkte, nej, vi kan ikke give dem med haveslangen, fordi det er sgu for koldt. Så den ene sad med bagsædet, han havde en kammerat med, og John sad foran og holdt hunden fast sådan helt ned ved gulvet, så den ikke rørte sig og mokkede sig op af noget. Og så bare lige hjem i bad. Ej, for pokker, siger vi så altså. Så, ja. Ja, det har det været. Ja, det var det. Men de elskede jo livet på landet, da vi først flyttede. Så det kunne I sagtens bo i en... Ja, det kunne vi godt. Altså, vi levede jo udendørsliv. Altså, det er godt, man har været spejder engang og har lært at lave mad over bål og noget. Vi satte en pavillon op og flyttede fjernsynet med ud. Vi sad udenfor os og fjernsynet. Så vi sov faktisk kun derinde, altså. Jeg fandt ud af, at det eneste, man ikke kan grille direkte på grillen, det er rå frikadelle først. For det falder altså ned igennem. Alt andet mad blev lavet på grillen.
Så hov, vi havde det herligt, og Toren piskede rundt i det der høje græs og noget. Det var pragtfuldt varm at være der, ikke? Ja, sådan 10 år. Ja, ja, det var så skønt. Han fandt også et par legekammerater, så det var jo godt. Så I fik ruinen til at blive til et hjem? I ja, så småt, så småt. Vi endte med at sælge den til nedrivning. Det var lidt ærgerligt. Fordi vi lærte så en nabo at kende, som kendte en små entreprenør, som gerne ville købe. Vi boede midt i et stort område, som engang i 70'erne var byggemodnet. Eller i hvert fald planlagt til parceller. Og der lå vores nærmest 7 parceller midt i det hele. Og han ville så gerne købe noget af det, der lå vores grund faktisk rigtig, rigtig godt midt i det hele. Så vi betalte det ud, vi skyldte, og havde næsten 500.000 til overs. Det var meget fint. Ja. Efter 4-5 år? 10. 10 år. Efter 10 år, 10 år. Ja. Mm-hmm. Og vi boede der i 5 år, vi nåede lige at rykke ind i 3 af værelserne i huset, og så var det det, ikke? Kom vi aldrig videre. Køkken, alrum og Tors værelse. Tors værelse var først færdig, fordi han havde det største behov for at være alene, ikke? Mm. Og så noget, der lignede en stue, så sov vi op på loftet om sommeren. Så det var hyggeligt. Ja. Nej, så købte vi et gammelt hus i Rønne. Nej, i Rødby. I Rødby? I Rødby flyttede vi til Lolland. Der var ikke noget, der sådan sagde, hvor skulle I være? Altså, der var ikke familie eller venner. Nej. Eller arbejde eller noget? Vores naboer, som vi kendte godt, var ved at bygge sommerhus i Rødby, og det var derfor, vi valgte at flytte derned. Mm-hmm. De gik så fra hinanden et år efter og solgte sommerhuset, så det kunne være lige meget, det ved man jo ikke. Nej. Men lærte vi også mange mennesker at kende. Jeg åbnede en lille forretning, hvor jeg blandt andet solgte mine hæklerier. Okay. Du åbnede lige en lille forretning? Jeg åbnede en lille forretning. Ja. Det første, jeg så, da vi kom derned, det var, at der ligger en gade i Rødby, nærmest Østergade. Der er sidegade, men det er der, butikkerne ligger. Og der var rigtig mange tomme lokaler, og jeg tænkte, yay! Så ham, der lige havde købt vores hus, han lånte os lige lidt ekstra, fordi vi havde da lynhurtigt fået købt alt muligt, og lagt en stor udbetaling på huset og noget, fordi så sad vi billigt, ikke? Ja. Så jeg lånte lidt af ham til at starte op og købe lidt varer. Og hvad slags varer? Det var, jeg købte sådan nogle vikingekopismykker og forskellige andre. Jeg lærte at pierce lidt, lave piercinger og hul i ørerne. Mm-hmm. Og så købte jeg en af de der bazaar inde i København, købte jeg vandpiber. Mm-hmm. De var nemlig billigere, når købte mangro. De får dem jo direkte fra Tyrkiet eller hvor, Indien, hvor de nu bliver lavet. Ikke? Så... Og så var det sådan lidt efter, hvad du tænkte, der var behov for dernede? Ja, sådan lidt smykker og lidt brugskunst og nogle fjollede ting, altså, ja. Og så kom der så senere hen en gut, vi lærte at kende. En havemand, som havde fået købt sådan nogle pocketbikes. Bitte små knaller der. Okay. Som nærmest er til børn, men børn må ikke køre på dem. En voksen kan dårligt sidde på dem, men de er altså til voksne. Ja, okay. Så han, kan du ikke have et par? Jeg har nogle motorcykler, sagde han. Kan du ikke have dem stående til at vise noget? Hvad for noget, sagde jeg. Ja, det er sådan nogle. Nå, små nogen. Ja, okay. Så dem stavlede vi op. Så på den måde fik vi også pludselig hævet mændene ind i butikken. Ja, ja. Før var det jo kun kvinderne og børnene, der kom. Og jeg havde følt også nogle cremer, jeg købte i et firma over i Jylland et sted, som var uden farver, tilsætning, stoffer og alt sådan noget. Sådan noget lidt øko, lækkert noget, ikke? Mm-hmm. Så jo, det var sådan en blandet landhandel med, ja, lidt af hvert. Så var I pludselig boende i Rødby, ja. Og måtte starte med en helt ny vennekreds efter ja. Det første år. Det gik faktisk hurtigt i og med, at jeg åbnede forretningen 3 måneder efter, vi var flyttet, så vi lærte jo mange mennesker at kende. Ja. Og mange af dem snakker vi stadigvæk med. Så lukkede jeg ned og gik lidt og skrantede. Jeg har haft dårlig helbred altid. Jeg fik et knæk i min ryg, da jeg var 18 år. Mm. Eller ikke fik et knæk. Jeg har den der Scheuermann-skoliose, som det hedder. Mm-hmm. Og den fik jeg konstateret, da jeg var 18 år, ved at jeg pludselig en morgen ikke kunne komme ud af sengen, fordi der var bare noget, der havde sat sig. Ikke? Mm. Så det har jeg døjet med hele mit liv. Og så har jeg så fået slidt gik over det hele. Hænder og fødder og knæ. Og... Så nu har jeg lige her for ganske nylig fået førtidspension. Mm-hmm. Så nu kan jeg slappe af. Jeg har nær sagt lovligt slappe af. Nu kan jeg tillade mig at læne mig tilbage, fordi nu er der ikke nogen, der hiver i mig nogen steder fra. Jeg fik flexjob først og arbejdede hos en bager nede i Rødby, som ikke aldrig har bagt. Hun lavede mad. Okay. Ja. Hun havde en madordning, sådan ikke modsvarende, men som pendant til det kommunale, som vi lavede lækker mad. Mm. Det gjorde de kommunale ikke. Frisk lavet mad fra bunden hver dag. Jeg startede kl. 7, det blev hentet kl. 10 og kørte ud, så folk havde frisk lavet varm mad til middag. Var det til de ældre? Eller var det, ja, dem der var tilknyttet, men primært ældre. Der var også enkelte yngre mennesker, men folk som var alene eller... Ikke selv kunne eller havde lyst til at lave mad, ikke? Mm. Kørte du ud, så du havde kontakt med nej, folk? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg lavede kun maden. Jeg var i køkkenet. Mm. Kom en chauffør og hentede. Jeg kendte selvfølgelig nogle af dem. Jeg gik til bankospil blandt andet, så der var jo nogle af dem imellem, ikke?
Det gør man, når man bor i Rødby. Det gør man, når man bor på landet. Så går man til Banco. Det var skideskægt. Ja. Startede faktisk på i Rønne. Det var der, jeg lærte vores naboer at kende. Jeg tog op til byen og gik til Banco og lærte vores naboer at kende. Ikke? Jeg havde ikke set hende før. Så jo. Og så landede vi igen i sådan en, hvor der pludselig var et firma, der gerne ville købe vores grund. Okay. Et vindmøllefirma. De skulle bygge nogle møller, og hvis de skulle tage hensyn til det, der lå af byggerier og bebyggelser, så kunne de kun lave sådan og sådan. Men de ville gerne lave lidt mere, og det krævede så, at de fik også tre huse, der lå der til at sælge. Det var så kun os, der solgte, så deres plan aldrig blevet til noget. Vi var de første til at sige ja, de to andre sagde nej. Det var jo ærgerligt. Ja. Men nu havde vi solgt. Der scorede vi også lidt ekstra penge, ud over det, vi skyldte, så købte vi det her. Og hvorfor Møn? Vi ville gerne opad. Tættere på København. Midtjylland-agtigt, tænkte jeg. Og min søster, hun sagde, ja, Midtjylland. Hun boede oppe i Dronning Mølle, Rus Vedby, Munke Bjergby. Hun har boet oppe i det område nogle år. Det blev så her, fordi John havde nogle kammerater, der boede inde i byen. Så tænkte han, så gør vi det. Inde i byen Stege? Ja. Ja. Jo, inde i Stegeby. Jo. Mm-hmm. Og det har bare dejligt. Ja, og hvor længe har I boet her? Vi har boet her i 7 år til september. 6,5 år nu. Og er rigtig glad for at være her. Pragtfulde naboer. Vi snakker med dem alle sammen. Og I er nabo til forsamlingshuset? Ja, da vi stod første gang, der kom vi ind. Det var lidt forvirrende, fordi vi har 2 indkørsler. Hvor gør man lige hvad? Stod vi ude på gårdspladsen og snakkede. Så kom Christian ind. Så siger han, nå, jeg skulle bare lige se, fordi han har gået og holdt lidt øje. Det har stået tungt nogle år. Så han har gået sådan lige og kigget og passet lidt og måske slået græsset, når det blev for højt. Han kunne bare høre, at vi snakkede, så der skulle ikke være noget ballade jo. Så nej, det var bare os og maleren. Og så stod vi sådan lidt forsamlingshuset som nabo. Ah, der sker aldrig noget, sagde maleren. Nå, det gør der ikke. Nej, okay. Der er fest hver weekend i hele sommerhalvåret. Så det er fint nok. Da vores søn boede her, han havde en gavlværelse derovre. Og han var faktisk den, der brokkede sig mest. Okay. Det unge menneske kunne ikke klare musikken. Vi andre var lige ved at ligeglade. Men er det også stadigvæk nu, at der er fest her? Ja, altså under corona var der jo absolut ingenting. Nej. Det galt jo alle vejen, ikke? Der var vist enkelte fester, men jeg ved da, at blandt andet Store Bededag også er booket til næste år. Det ved jeg ikke, hvordan de vil, vil gøre det. Men de holder vel bare fri. Ja. Det er der mange, der gør. Ja, ja. Jeg så sådan en. Goddag, chef. Jeg vil bare sige, at jeg er syg den dag, de næste 10 år, ikke? Nej, så fik vi blandet os lidt i loppemarkedet derinde på en eller anden måde. De holder loppemarkedet en gang om året. Mm-hmm. Og har så hjulpet med at stå derinde de sidste i hvert fald 4, jeg tror det er 5. år nu. Så det har næsten været fra starten af, da vi kommer til. Så det har været nemt at flytte til Møn? Ja, det har det. Det synes jeg, det har. Og så elsker jeg min have. Altså, den må godt være lidt pænere, men jeg elsker min have. Jeg havde en meget, meget vild og voldsom hæk ude langs vejen, som vi fik fjernet for et par år siden. Så var planen, der skulle sættes hegn. Det er vi så ikke nået så langt med endnu. Og fik fældet nogle træer. Der stod et stort træ der, og 2 store der, og 1 henne på hjørnet. Så det var dejligt. Så nu har lys og luft. Og så skal vi lige rundt om dine hunde her til sidst. Hvordan de sådan kommer til jer, de der hunde, og hvorfor er du dit hjerte ved at flyde over? Jamen altså, de 2 store fik vi. Den ene hentede vi på et internat. Det var en, der var smule til Danmark fra England, fik vi at vide. Det vil sige, at moren var. Hun var drægtig og fik 2 valpe. Så fik vi en, jeg kan ikke engang huske hvor, det er meget lang tid siden. Lotus hed hun. Så er det lige meget hvilken slags? Ja, fuldstændig. Hun var en blanding. Hun sådan en sofabordshøjde. Hun havde egentlig farver som en schæfer, men med lidt hvidt på brystet. Sådan sort brun, du ved, med flapører. Dejlig hund. Så fik vi Chili. John havde den med fra København. Ja, men det er nogen, og de kan ikke, og den er kun 1 år gammel, og hvis ikke, så bliver den aflivet. Jamen lad mig se, hvad det er. Jamen, det er en Labrador, sagde han. Labrador, Rottweiler, tysk ruhåret hønsehund. Wow, der stod sådan en hund, ikke? Pragtfuld, skønt som den er lang. Hun elskede børn, og tog han muligt rundt med hende. Hun var så dejlig. Men hun blev ved med at stikke af, da vi boede i Rønne. Altså kæmpe grund, men det var ned ad indkørselen, op ad vejen og så op i byen. Og den sidste, hun døde så af. Hun blev syg og gammel. Hun kunne ikke mere til sidst. Så købte jeg en chihuahua til Johnny fødselsdagsgave. Fordi sådan, han altid gerne have sådan en lille lommehund. Og så købte vi en til året efter. Så var planen, vi ville lave valpe, men det duede ikke.
Det var ikke deres plan. Hun. Det var ikke hendes i hvert fald. Nej. Han ville gerne, men hun duede ikke. Vi prøvede at få et par med en anden. Der blev ikke valgt ud af det. Jeg tror ikke, hun fungerede ikke rigtigt. Det var også lige meget. Så kører vi en blandingshund ned på Lolland. Sådan en shih tzu, gravhund, dansk, svensk gårdhund. Hun lignede mest en shih tzu. Og hun kunne lave valpe sammen med vores lille langhårede røde chihuahua, Erdo Tosse, og de var jo pragtfulde, altså hvad der kom ud af det der. Vores dyrlæge, hun var henrykt hver gang vi kom. Nej, og I, og se nu her, og hvad er det der? Og aldrig to, der var ens. Hverken i farver eller pels eller noget. Så beholdt vi en, og så beholdt vi en. Så havde vi pludselig 7 hunde. Okay. Så med 4 hunde, fordi de synkroniserer ligesom mennesker gør på en arbejdsplads, eller kvinder gør på en arbejdsplads. Så de kom i løbetid samtidig. Og på et tidspunkt stod vi så med 4 kulvalpe. Det var måske lige i overkanten. Der var godt nok liv i huset. Så der har vi jo også lært 1 milliard mennesker at kende. Altså, mm. Og dem har vi jo snakket med mange af dem hen ad vejen. Og hvor mange hunde har I nu? Nu har vi 3. Ja. De 2 små er vores egne, som vi har fået tilbage, fordi dem, der havde dem, ikke kunne have dem. Og den store, som er en amerikansk bully, det er et ordentligt drøn på 25 kilo. Hun ligner en kamphund. Hun er en muskelhund. God som dagen er lang. Ruller om på ryggen og skal kløs på maven. Hun er så dejlig. Hun trumler de små ned, fordi hun er åbenbart både blind og døv. Hun ser ingenting. Hun er sød og dejlig, men gud, var hun dum. Jeg tror, hun er fuldstændig tom. Altså. Hun ser ingenting. Hun kan gå ind i hvad som helst, og hun render ind i de små og noget, når de er ude. Så, ja. 3 hunde og masser af hækletøj, og vi skal faktisk også videre med den her. Ja. Og jeg tror næsten også, du finder et eller andet og hænger på den. Det ser vi næste gang. Ja, må ikke jeg gøre. Hvem har du valgt at give stafetten? Jeg har valgt, at den næste, der skal have den. Altså, hvis jeg skal forestille at være farverig, bortset fra det med alt mit leopard. Altså, jeg har jo, der er jo ikke det, jeg ikke har af leopard. Okay. Hver gang min datter støder på noget, så... Hey, den der skal mormor have, hun, og det er vores barnebarn, Alia. Hun kan købe så fattige leopardting til mig, fordi alt, hvad der er leopard på, det skal mormor have. Okay. Sidst var der 2 par leggings, de lige fandt på tilbud i Bilka, ikke? Og så har jeg min badesandal. Der er intet, jeg ikke har i leopard. Jeg tror, jeg har alt. Nej, jeg mangler en hårelastik. Det må jeg lige få lavet. den her, den skal videre ned på den anden side af Berit, ned i nummer 71, ned til Stine. Mm-hmm. Som er... Ja, det er utroligt, at man kan nå at fange hende, fordi hun har så meget knald på. Der er ikke det, de mennesker ikke laver, altså. Hun har mand og 2 store unger, som er nogle pragtfulde børn. Altså jeg vil sige, det er sjældent, man møder andre folks teenagebørn, man rigtig godt kan lide. Som bare hele vejen igennem er gode. Ja. Og det er de. Ja. Super dejlige unger, og jeg håber, de er med, at det ikke kun er Stine. Fordi de skal have den. Der kommer fest og farver på. Altså selvom du ikke har fest og farver på dit tøj, så har man nok kunne følge med i, at dit liv har været fest og farver. Og hvis ikke det var det, så blev det i hvert fald, at der er en meget optimisme og varme i dig. Jamen altså helt klart, helt klart. Altså, noget af mit strikkeri går for øvrigt også. Sidst jeg mødte Sigurd, det var inde hos Annette. Mm. Der stod han og var ved at tage billeder. Der var lige en, der havde været med noget strik til de hjemløse. Og der strikker jeg også. Der strikker du også. Og så siger Annette, jamen det er en af mine strikkedamer, sagde hun. Vil du ikke med på billedet? Nej, nej, for det var ikke mine ting, der lå der jo. Så det, og jeg kan følge ikke huske, havde jeg mit blå øje på det tidspunkt. Jeg skvattede ind i København og slog hovedet ned i jorden. Og lignede en, der havde gået et par omgange med Brian Nielsen. Ikke? Altså, mit ene øje var fuldstændig lukket efter et par dage. Lignede noget, der var løgn. Det var også der, hvor jeg sagde til dig, vi kommer til at skyde den nu, fordi det ser altså farligt ud. Det er meget bedre nu, meget bedre. Og nu kan jeg også se ud af øjet. Så... Det var en voldsom tur. Ja, det var det. Det var det faktisk. Og jeg snublede bare. Mm. Men vi snakkede lige om det her tidligere, siger, at det var godt, jeg ramte lige ret ned på en flise, og jeg ikke ramte en kant. Ja, for søren. Fordi jeg slog ikke hul. Jeg fik bare en kanonbule i panden. Eva, jeg er sikker på, at vi kunne snakke fra her. Det kan vi garanteret. Men, det er noget, jeg kan. Stafetten er givet videre, og der mødes vi næste gang. Den er givet videre til tak Stine. Tak for din indsats. Tak skal du have. Det var hyggeligt.